YouTube. I dag der vil jeg gerne lige lave lidt kanalinfo. I morgen skulle jeg ikke have uploadet nogle videoer i lidt lang tid. Jeg har som sagt begyndt at lave lidt introer. Vi kan se den er til Timbercraft DK. Den har jeg lavet, den lavede jeg her i dag. I morgen skulle det lækker. Ej, det er lige meget. Men jeg begyndte at lave lidt i Sony Vegas, og jeg er faktisk også i gang med en intro her til Ravnsøj Gaming. Den bliver uploadet lige her i næste gang på Ravnsøj Gaming og på The Freak 1605. Som sagt, inde på Ravnsøj Gaming, det er den her. Der har vi slået os lidt sammen. Der er kun én video, og den er Skildpadde 500 lavet. Som sagt, så er vi mig, altså The Freak 1605 her, og koden Niklas, og Jonas, Lollipopanden, og Skildpadde 500 Dennis. Og så er vi så slået os sammen, og ja, og så har vi lavet den her. Og yeah. Og der vi regner med, at vi går efter at få mange visninger, men tro det eller vel. Men I må rigtig gerne klikke på den her den har lille knap hernede, hvor der står abonnere eller subscribe, hvad man nu kalder den. Så I søde. Men jeg vil faktisk også lige nu, når jeg er i gang, så vil jeg faktisk gerne lige vise jer, hvordan jeg arbejder inde i Sony Vegas. Eller hvad Sony Vegas er. Det er der ikke så mange, der ved, men jo, de fleste ved det. Der var lidt hud der. Men som sagt, så er jeg også slået mig sammen, eller man kan godt sige slået sammen med Ulrik Kist. Her, der er jeg med, og jeg er også med i Temper News, og Let's Play, den er så ikke med. Men I må faktisk også rigtig gerne gå ind. Det her, det er I må gerne gå ind her, og også lige subscribe den. Ja, så er I. Og I må også rigtig gerne til en af mine gode venner. Ham her. Ham må I også godt gå ind og subscribe. Det må I meget gerne. Han er rigtig flink. Men og så skulle jeg lige vise jer lige rundt på dem, som er med i den her kanal. Det er Skildpadde 500 her. Ham må I også meget gerne trykke abonnere på. Og vi er faktisk sådan set i gang. Vi var i gang med et Skype-chat, men så skal jeg lige lave en video. Han er i gang med at købe en server. Ja, og I hørte rigtigt, en server. Så er I seje. Og ham her, koden Niklas. Ham må jeg også meget gerne trykke abonnere til. Sådan der. Ham skal I bare trykke abonnere til. Sådan. Og Lollipopanden, ham må jeg også meget gerne. Som sagt, så er jeg faktisk en af de største inde i den her. Det er i hvert fald mig, der har flest kanalvisninger, flest abonnementer, flest videoer og flest samlede visninger og uploads. Ja, det var sådan set bare det, jeg ville sige. Det var lidt info. Næste gang så vil jeg lave en tutorial, hvordan I laver en intro. Meget simpel en. I Sony Vegas. Men ellers så vil jeg bare sige, vi ses, guys. Hej.